Halløj, og velkommen til i dag, der er dagen, hvor vi kan få dette, den sæsons mythic skin. Det er ikke mythic skin. Det plejer at være en mythic boss, jeg tænker på det. Secret skin er det. Og man kan se hende allerede nu. Hun er ikke lige ude nu. Der går lige 5 minutter endnu, så jeg sidder lige og venter. Men hun ser sådan her ud. Og så ud får man starte nogle challenges, hvor man kan få hende. Og så kan man få nogle styles til hende, og noget backbling, og en glider. Som... den er meget nice. Det er en meget sjov idé. Og en pickaxe og en anden style. Men jeg går ud fra, måske noget af det. Det er noget, der først kommer senere. Og vi får i hvert fald skin i dag. Men der er været en ny opdatering. Og der er også kommet en ny exotic grappler ting. Som den tror jeg venter med at lege med til en anden dag. Måske. Hvis der er nogen, der nakker nogen med den, så kan det godt være, at jeg lige bruger den. Men så tror jeg, at vi sådan gemmer det til en anden video. Så fokuserer på at få unlocket en her i dag. Er hun her nice? Nej, ikke sådan rigtigt. Men jeg kan godt lide, at det er... altså, Fortnite selv er designet skinnet, som det er Secret Skin den her gang. Så det er ikke bare sådan Superman, eller Aquaman, eller Predator, eller... der har også været flere, har der ikke? Der har også været så mange af de der DC slash... Wolverine har også været en af dem, har han ikke? Jo. Ja. Jeg kan godt lide, når de selv designer dem. Også selvom det måske ikke lige den største succes. Men ideen er der, tænker jeg. Ja, hende skal vi unlocket, så lad os bare komme i gang. Vi skal simpelthen overleve 5 stormcirkler, mens vi har et sideways weapon i vores inventory. Okay, så jeg skal lande stadigvæk få en dem. Så skal jeg få et kill med en sideways minigun. Ja. Okay. Og så skal jeg bruge en shadowsten eller flopper. Så være i nærheden af en face for 3 sekunder. I nærheden af en spiller. Okay. Shakedown 2 opponents. Den er lidt mere tricky, fordi jeg spiller solo. Det kan være Eye of Guards tæller. Måske. Det må vi lige se på. Og så skal jeg complete them all for at få hende der. Okay. Yes. Og så der, det er... okay, så når jeg har fået det her, så kan jeg begynde med det her. Minigun. Ja, tak. Nej! What? Nej! Det var det nemmeste minigun kill i verden, og så vender hun bare rundt og what? Okay, fair nok. Redemption. Ej, det var ulækkert, det hun lavede der. Forstår det mig, jeg ikke bare lige fik noget før, men så vender hun bare rundt og bare... triple dinger mig, eller hvad fanden hun lavede med den der. Jeg elsker det her sted så meget. Det er helt vildt. Er du en minigun? Nope. Why would you? Jeg hader det sted her. Jeg kan simpelthen ikke lide det. Ved du hvad, vi finder en minigun, tager vi den med ud. For jeg skal ikke fight dagen. Altså, det er forfærdeligt. Ja, det var ham med at begynde. Nej, det skete ikke det der. Nej. Nå. Riff. Du har simpelthen fået en shotgun og en... tak. Der var du da nok heldig, var. Når man har 5 stormcirkels i et game, nu jeg tænker over det. Fordi det er jo første zone. Der er ved at lukke, og der er 24 tilbage. What? Vi sidder lige og chiller lidt. Og det går lidt tid. Hvordan? Det var en. Der er nogle kister overhovedet. Jo, er det ikke altid en kist? Jo. Minigun. Fucking hell. Folk vil man nakke hinanden. Vi skal lige holde ud lidt nu. Er det ikke kun nummer 3 det her? Jo. Det var selvfølgelig hurtigere, fordi solen var ikke så lang tid. Men stadigvæk. Det ser meget hyggeligt ud. Hvis jeg lige venter med at angribe ham i noget tid i hvert fald, fordi det kan jeg ikke lige følge med til. Ja, vi skal lige have de der 5 zoner, så jeg kan få scenet på. Det kunne også være nice. Sådan, det var 4. Okay.
Lige en sidste. Det kan vi godt. Og... let's go. Så er der sgu skin. Okay, så kommer I bare et korset på mig. Det må jeg godt. Ja, det, I må også godt lade være, faktisk, men... vi er ikke sur nu. Og du har en minigun. Kan være, jeg kunne begge to så. Ej, jeg hader da sådan en lille delay på, når man gør det. Ikke en minigun. Dang it. Nå, vi fik et win. Vi fik skinnet. Det var jo så også det. Så ja, giv mig. Så betyder det, at jeg skal... ja, okay. Det, jeg ser, om jeg kan få et minigun kill. Men hvis jeg ikke kan, så gør jeg det, at jeg går ind i Team Rumble. Fordi der er spawn i overalt. Og så bare lige tonser i min minigun. Det er mega smart. Fordi så er den klaret. Men jeg prøver også... ja, skal vi se, hvordan ser de andre ud, når man får dem. Er det ikke bare den? Nej, det skulle ikke være det pæneste. Nå, jeg skal lige have noget backbling, der passer lidt bedre. Det er noget skin, tror jeg. Eller noget rap og sådan noget. Jeg valgte at sige ikke noget backbling, for jeg tror faktisk... ja, det er hårdt, de driller sgu lidt med det. Det er der, jeg ikke gerne vil vinde. Der er jo... nej, jeg ved... altså, jeg ser ikke engang over som sådan en rigtig sweatskin mere. Det... jeg ser mere... dem der som sweatskins, og så skiskinsene lige pt. Dem føler jeg, at man er rigtig mange af, som bare sådan nogle der edit course og sådan noget. Auer, det er meget få, jeg har set. Ah, fuck lige, man. Det er egentlig gider alligevel. Oh, what did. Ja, face, det er højre klik. Sådan der. Tak. Edit. Den gjorde det. Hit det igen. Fortjent. Synes jeg. Great. Galt, der var mange her. Okay. Er det snyd, hvis jeg lige går ind? Nej, det er det ikke. Jeg går lige hurtigt ind i en team rumble. Lige for et minigun kill, for så kan vi komme videre. Så skal jeg ikke løbe rundt og prøve at snakke folk med den. Jeg må lige på dig. Tak. Værsgo. Klarede den? Ja. Okay, perfekt. Jeg må bare skrive ved med, at det er sådan en glider. Den virker sikkert kun til hende. Altså, det skulle ikke undre mig. Simpelthen, det er faktisk en nice idé. Jeg var lige ved at snyde mig. Det var en. Åh, så skal jeg lige væk. Ja, heal lige din ven. Heal din ven. Heal din ven. Ikke være så... nej. Bare heal din... åh, for sådan. Heal din ven. Red ham. Ja, han ligger... kom så! Red ham! Red ham nu bare. Tak. Det var det. Åh, shake. Go, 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 go! Kæft, det er smukt. Og jeg får alle sammen skins på. Hvor skal vi ind? Jeg tror kun, at jeg sidder bag. Jeg vil bare lige sidde nu. Hvis det ikke er sad. Bunnies. Nej, den næste vote er der ikke endnu. Bare lige stem Pookiebomb. Klart sjovere end at have en combat. Altså, det er vi lige med. Der er ingen, der kommer til at bruge den i jorden. Men når de buffer den, så kunne det være meget sjovt. Men ellers så Pookiebomb.
Se, det, jeg ved ikke, hvorfor han så gerne holde mig ude her, for vi dør begge to med det. Men der er et launch, vi kan bruge. Jeg synes, det er begge to. Ja, det er det. Jeg forstår ikke helt med, hvorfor han så gerne ville det. Hvad skal den der med dig? Han har to medkits. Hvor mange kommer til at tække for en del nu? Der er ikke noget launchpad. No. Nej! Var det det værd? Det var nok et nej. Nå, det er også lige meget. Vi skal ud og se, hvad vi skal nu. Spil. Cool. Og ups, så er vi klar til jul. Ej, det synes jeg er lidt irriterende. For det står jo også her som klaret. Jeg har klaret alt på page 1 jo. Så hvorfor driller det mig? Wait, nu kan jeg. Wait. Jeg kan godt. Der er her. Okay. 150 damage med en scythe. Det kommer jeg bare til at få dræbt mig selv ved jo. Bounty er headshots med cyber rifle. Ja, okay. Til steamy. Så det hele så får en anden sejl. Okay, så skal jeg til steamy. Bæb. Nice. Skal vi se. Nu tester jeg altså bare lige. Jeg vidste. Selvfølgelig kan man ikke det. Fortnite. Nå. Gider vi? Jeg kan ikke bestemme mig. Jo, jeg gør det sgu lige hurtigt. I timer, for det er så meget nemmere. De der cybervåben, jeg synes, de er så dårlige. Jeg kan simpelthen ikke lide dem. Ej, det er så meget forklare. Den forstår jeg ikke, hvorfor andre ikke godt kunne bruge. Jeg havde noget, de sådan lukker dem til et bestemt skin. Vi klarer sgu bare lige det hele, hvis vi kan. Hey, en anden Cube Queen. Damage. Hvad var hende? Nice, okay. Damage. Var det nok? Var det 150, jeg skulle have? Jeg tror måske, det er nok, så. Ja. Okay, så skal jeg have to headshots, tror jeg. Det er ikke sådan 2 eller 3. Okay. Jeff, det er meget nemmere, det her. Jeg er faktisk ret med, at hun var kommet ned derfra nu. Hun var skinnet ligesom er ude, men åbenbart ikke. Prøv lige stille. Han spørger også. Sådan der. Nice. Wait, er dem. Ah, det er ikke det. Nå, perfekt. Nice. Og så kan vi lige sætte det hele på. Og lige tage et game, og så vil vi se, om vi ikke lige kan. Jeg har lige kommet simpelthen langt. Den er okay. Jo, den er okay fed, den der, synes jeg. Jeg kan godt lide det med, at håret er blåt. Det er nice. Og en guldkrone og sådan noget. Det er fedt. Hvad med man ser backblokken ud? Ja, det ved jeg altså ikke, hvad jeg bedst kan lide. Vi tager den der på. Får pickaxen på også. Du er ikke den, der skal skifte. Det er det ikke også en okay fed pickaxe? Synes jeg da. Kom an på, hvor stor den er, selvfølgelig. Og skal vi lige have den her. Sådan der. Så tror jeg, vi er der. Nice. Okay, så kan vi godt lige tage et solo game lige til at slutte af på. Ej, glideren er fed, synes jeg. Den kan jeg godt lide. Sjov idé. Igen, ærgerligt, at den ikke virker med andet. Men jeg havde lidt callet den. Ja, jeg frygtede lidt, og det var lidt tilfældet. Det er ærgerligt, men det kan være, at de laver andre sådan, altså, lignende i fremtiden. Maybe. Jo, man kan sgu da stemme for søren da. Her kan man. Ved du hvad? Vi fører. Ikke off shotgun. No. Giv det lidt. Vi skal også spare på guldet, sådan jeg kan købe den der turbo. Hvad fanden hedder sådan en? Hvad hedder sådan en? Rappler for søren da. Fucking hell. Ja, de er sgu også bundet lidt irriterende. De er jo ikke træls som sådan. Men det er bare det der med, at de følger en. Altså,
Hvis du skal i dagten, så løber den efter dig. Og det er, uanset om det er på tværs af mappet, det er fuldstændig ikke, den løber efter dig. Det er lidt irriterende. Det er ikke rigtig skilt ham, jeg kan ikke lide mig. Han har bare skadet. Både ham den første og ham der nede til så lidt liv, og så kommer jeg og kanter mig. Tag dem alle. Åh, jeg er fan. Kom på. Hvor sagde han? Nej, galt, der var mange herovre. Nå, okay. Ej, kan jeg flytte på den? Nej, det gav ikke. Bare grief en fucking zombie igen. Man kan ikke lande i kornet, når det er det. At fornøj med os, fordi de der zombier, de griefer en af helvede. Well, you can't tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. Music loud. Women, woman, been kicked around since I was born. And it's alright. It's okay. You may look the other way. Ja, vi stopper. Altså, den passer rigtig godt til. Lige, i hvert fald lige den første sætning der. Den er... Det er også en god sang. Det er en klassiker. Det er det sgu. SMG's en masse, det er også en klassiker et eller andet sted. I hvert fald for mit vedkommende. Boogie bomb! Hello. It's me. I was wondering after all. This is you'd like to meet. Da-da-da-da-da. Ja. Det er klart, han ved selvfølgelig, jeg er her. Why shouldn't he? Ja, der er for mange bedre spillere end mig lige nu, det kan jeg godt mærke. Han ved selvfølgelig, jeg sidder der. Ja, det er lige præcis der, jeg er gået hen. Det er klart, han ved det. Ja. Det startede bedre, end det sluttede, men vi fik da unlocket det hele, trods at jeg ligesom lige blev en lille smule. Hvad står der, hvis jeg går ind nu? Står det så stadig bare som låst? Selvom, altså, questen lige kom jo i den anden, det andet sted der, hvis jeg nu går herind. Ja, det står stadig som låst. Okay. Mystisk. Nå, det forstår jeg ikke helt, hvorfor at den gør. Men så længe man kan få dem alligevel, det er jo det vigtigste, I guess. Men det er da lidt forvirrende. Ja, som sagt, det startede lidt bedre, det sluttede, men det er, hvad det er. Det er okay for mig. Vi fik et win. Lidt ærgerligt, ikke, om det her skin, men... Ja, vi tager det der med. Et okay skin, synes jeg. I hvert fald i forhold til, hvis man sammenligner med de sidste sæsoner, hvor det ikke har været så kreativt, fordi det bare har joinket et eller andet fra Marvel eller DC. Eller ikke joinket, det er jo... De får jo penge for det, det er jo... Altså... Det er jo fair nok, at de gør det, jeg kan godt forstå det. Men det er lidt federe, når det er noget... ja, når de sætter designet, også selvom det er måske ikke det fedeste. Men, altså, ja, det er okay. Så, hvis du kan lide videoen, og meget gerne smide et like, og skriv en kommentar, hvad I synes om skinnet. Det vil også stå pris på, og så må I bare have en rigtig god dag. Bye bye.